Opgaver til Pelle Erobreren af Martin Andersen Nexø. Noter forhold og begivenheder, der er med til at karakterisere den historiske tid og handlingen foregår i. Tøjet er rimelig slidt, og mange går med seler, træsko, og der er rimelig meget forskel på rig og fattig. Og lærerne må slå eleverne, og så er der skibene lavet af træ også, og der er sejl, og de bruger sejl. Man høstede med ler, og man transporterede i hestevogne. Okay, giv en karakteristik af Pelle. Han har brunt hår og lidt underlige øjne til at starte med. Han er meget generet og holder sig tæt til sin far, da de er sådan, meget tæt knyttet. Han bliver gjort til grin flere gange i filmen, og græder nemt. Han er meget sårbar. Han er måske til dels fordi han mangler sin mor. Han er meget lærenem, og senere hen er det tager en ansvar til sig, og bliver mere bevidst om sine handlinger. Han har ligesom nogle aggressioner, han skal ud med. Det ses til dels, hvor han pisker ham der, hvad hedder han nu? Ham skabningen der. Rød, og han pisker Rød. Det er nok til dels meget, fordi han mangler sin mor, fordi han føler sig lidt magtesløs. Find de 5 vigtigste episoder i filmen og begrund. Det første, det er, når Pelle sidder nede på jobmarkedet, mens Lassefar er inde, og han er sprudt. Så kommer forvandleren og giver Lassefar et job på Stengården, og deres liv starter. Toren, det er, når Erik fortæller Pelle om, han vil rejse til Amerika, Kina og Nederland, Afrika. Og Pelle får lov til at tage med. Det er der Pelle finder ud af, at han vil væk og ud af erobre verden. Træerne, det er, når eleven river bukserne af Pelle og lover Lassefar, at han... Og så lover Lassefar, at han vil slå eleven ihjel. Men da han ikke holder sit løfte, ændres Pelles og Lassefars forhold. Fordi Pelle finder ud af, at hans far ikke tør stå ved hans løfter, og han snakker, og røven går. Og så 4'eren, det er, når Erik prøver at slå forvalteren, når Erik prøver at slå forvalteren ihjel, men så får han en sten i hovedet, hvor han derefter bliver hjernelam, eller i hvert fald handicappet. Der bliver forholdene ændret imellem forvalteren og bønderne. Og så den sidste, det er, når Kongstrup tager hans kones nieces mødom, hvor hun derefter skærer tissemanden af Kongstrup, fordi han gik over grænsen, da han også var utro. Ja, da han var utro med niecen. Giv eksempler på forholdet mellem Lassefar og Pelle. De er rimelig tætte. Pelle ser op til Lasse. I hvert fald i starten. Lasse er glad for sin søn. Ja. Dette forhold ændrer sig undervejs. Hvornår og i hvilke situationer sker der afgørende ændringer imellem Pelle og Lasse? Når eleven gør Pelle til grin, hvor Lasse lover at slå eleven ihjel, men ikke kan holde det. Når Lasse fortæller at børn kan lege hele dagen lang, når de sidder på skibet. Der ændrer forholdet sig, når Pelle og Lasse kommer hen på gården, og Pelle skal arbejde. Beskriv hvordan magt bruges af forskellige personer i forskellige situationer.
Det vil sige, Kongstrup han bruger den økonomiske magt, da han ligesom styrer lønningerne. Forvalteren han har den mere udøvende magt. Da han bestemmer, hvad de andre skal gøre. Det ses blandt andet også med, hvor han tror ikke med at at tage alle hans løn, hvis han ikke gør, hvad han siger. Eleven har den blandt andet også den udøvende magt, men han er sådan lidt mere budbringer og trækkerdreng for forvalteren. Ja. Yes. Skal vi finde nogle eksempler på, vi finder eksempler på, hvor magt anvendes. Så beskriver vi, hvordan det udøves, hvilke konsekvenser magtudøvelsen medfører, og så forklarer vi, hvorvidt vi tror, at magtudøvelsen vil kunne finde sted i dag. Det er, når for eksempel læreren slår Pelle, fordi han er næsvis, der bruger han sin magt til at få ham til at stoppe med de dumme spørgsmål. 2, det er, når eleven lukker Pelle ind i stallen, og han river bukserne ned på ham og pisker ham. Pelle kan ikke gøre noget, fordi at eleven er større, og han er højere rang, og end Pelle. Og 3, det er, når bønderne høster og skal have pause, der bruger forvalteren sin magt til at sige, Erik skal arbejde videre. Og så er det når 4, når bønderne går mod forvalteren sammen, så bruger de deres fysiske magt og overtal. 5, det er, når Kongstrup tager ting fra konen, der bruger han sin fysiske magt. I dag vil læreren kunne bruge den fysiske magt, fordi det er blevet ulovligt. 2. Hvis eleven gjorde det den dag, i dag vil han højst sandsynligt blive fyret. 3. I dag har man krav på sine pauser, så det vil heller ikke kunne ske i dagens Danmark. Og 4. Det kan godt lade sig gøre, at man bruger sin fysiske magt, men det vil nok ikke ske. Og 5. I dag er det ulovligt at bruge fysisk magt, så det burde ikke være en løsning. Ja.